Jeg har rejst rigtig meget og er altid blevet mødt med den her forestilling om, at Danmark er et meget åbent og meget tolerant samfund, hvor vi har stor forståelse for hinanden og plads til alle. Desværre så synes jeg på det seneste, så er det ikke det, der sker i Danmark. Jeg ser, at det bliver meget mere lukket, og at folk ikke er tolerante, og at de faktisk har rigtig mange fordomme, som bygger på uvidenhed og manglende forståelse for andre mennesker. Her for 4 måneder siden havde jeg en oplevelse med mine veninder, hvor de var hjemme hos mig at spise, og jeg står i gang med at lave mad, og en af mine veninder er ved at fortælle om, at hun har været på et loppemarked. Og hun er helt vildt glad for, at hun har fået solgt alle sine ting, fordi som hun siger, først kom alle negerne, og så kom alle mullaherne, og simpelthen bare rev hendes ting væk, så hun fik tjent en masse penge. Og der sker et eller andet i stuen, da hun siger det her. Mine andre veninder går i stå, og jeg stopper med at stå med den stegepande, hvor jeg er ved at stå og stege maden til os. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre, men problemet er, at jeg gør ingenting. Jeg står stadigvæk med ryggen til og reagerer faktisk ikke. Men indeni bliver jeg enormt frustreret, jeg bliver enormt såret. Fordi jeg er frustreret over, at hun overhovedet kan sige de her ord, kan bruge de her 2 ord om andre mennesker. Og så er jeg enormt såret over, at det faktisk går imod alt det, jeg arbejder for, kæmper for og bruger min tid på. Jeg sagde ikke noget til hende den aften, jeg sagde ikke noget dagen efter. Jeg mødtes med mine veninder og var rigtig frustreret sammen med dem over, at vores veninde, som vi har kendt i så mange år, og som er et rigtig dejligt og åbent menneske, kunne sige det her om andre. Der er gået 4 måneder nu, jeg har stadig ikke sagt noget til hende, men jeg kan mærke, at den her måde, hun har såret mig på, gør, at afstanden mellem os vokser dag for dag. Og at jeg faktisk er bange for at miste hende som veninde, fordi jeg er blevet såret over hendes udtalelser. Jeg har besluttet mig for nu, at jeg bliver nødt til at konfrontere hende med det, for jeg bliver nødt til at forklare til hende, hvad de her 2 ord, neger og mullah, gør. Hvordan det sætter andre mennesker i bås, og hvordan det bygger på, at hun slet ikke ved noget om, hvem de er og hvor de kommer fra. Og så skal jeg forklare hende, hvor meget det sårer mig, og hvordan vi bliver nødt til at give lidt mere plads til hinanden, og faktisk tænke over, hvordan vi snakker. Så jeg håber, at når jeg får konfronteret hende, så ændrer det på hendes måde at snakke om andre. Og jeg håber, at alle andre i Danmark også vil være med til at skabe det her mere åbne og tolerante samfund, hvor vi faktisk giver plads til hinanden, og hvor vi ikke dømmer hinanden, og hvor vi ikke bliver ved med at have fordomme, som faktisk ikke er rigtige.